Hev. Hev. Lea. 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 Myre. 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 Ko. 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 Svin. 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 Holde. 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 Bære. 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 Mus. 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 Løve. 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 Rev. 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 Have. Have. Lea. Lea. Myre. Myre. Ko. Ko. Svin. Svin. Holde. Holde. Bære. Bære. Mus. Mus. Løve. Løve. Rev. Rev. Cat. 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 Kanin. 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 Frø. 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 Hest. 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 Vred.
vred, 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 hun, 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 hun. Dør. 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 Klasseværelse. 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 Stol, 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 kat, kat, kanin, kanin. Frø, frø, hest, hest, vred, vred, hun, hun. Dør. Dør. Klasseværelse. Klasseværelse. Stol. Stol. Etage. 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 Lektie. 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 Bestil. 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 Ven. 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 Studerende. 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 Skrigebord. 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 Krit. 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 Blomst. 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 Blomst.
Lehm. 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 Hon. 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 Etage. Etage. Lektie. Lektie. Bestil. Bestil. Ven. Ven. Studerende. Studerende. Skrivebord. Skrivebord. Krit. Krit. Blomst. Blomst. Lehm. Lehm. Hånd. Hånd. Ansigt. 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 Ører. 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 Oi. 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 Nisse. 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 Mon. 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 Fod. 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 Hals. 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 Mad. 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 Kylling. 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 Fisk. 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 Ansigt. Ansigt. Ører. Ører. Øj. Øj. Næse.
Næse. Mund. Mund. Fod. Fod. Hals. Hals. Mad. Mad. Kylling. Kylling. Fisk. Fisk. Bøf. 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 Brød. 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 Æg. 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 Kartoffel. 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 Slik. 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 Ris. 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 Sukker. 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 Marmelade. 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 Vand. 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 Mælk. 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 Bøf. Bøf. Brød. Brød. Æg. Æg. Kartoffel. Kartoffel. Slik. Slik. Ris. Ris. Sukker. Sukker. Marmelade. Marmelade. Vand. Vand. Mælk. Mælk. Undskyld. Undskyld.
Undskyld. Undskyld. Brun. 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 Vær godt. Vær godt. Vær godt. Vær godt. Se. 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 Fortælle. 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 Smuk. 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 Lyt. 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 Komme. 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 Stå. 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 Undskyld. Undskyld. Brug. Brug. Vær godt. Vær godt. Se. Se. Gå. Gå. Fortæl. Fortæl. Smuk. Smuk. Lyt. Lyt. Komme. Komme. Stå. Stå. Hjælp. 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 Sige. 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 Holde øje. Holde øje. Holde øje. Holde øje. Efterår. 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 Sæd.
Sæde. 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 Opkald. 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 Sted. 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 Lave. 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 Et hår. Et hår. Et hår. Ben. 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 Hjælp. Hjælp. Sige. Sige. Holde øje. Holde øje. Efterår. Efterår. Sæde. Sæde. Opkald. Opkald. Sted. Sted. Lave. Lave. Et hår. Et hår. Ben. Ben. Købe. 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 Terninger. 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 Vil have. Vil have. Vil have. Vil have. Koe. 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 Løb. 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 Spille. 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 Skære. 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 Skrig. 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 Skrig.
hoppe, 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 syn, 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 syn. Købe, købe, terninger, terninger, vil have, vil have, koge, koge. Løb, løb, spille, spille, skære, skære, skrig, skrig. Hoppe, hoppe, syn, syn, takke, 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 takke. Have på, have på, have på, have på, vente, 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 vente. Fangst, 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 fangst. Overskyet, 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 overskyet. Dans, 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 dans. Vask, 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 vask. Hold op, hold op, hold op, hold op. Via, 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 via. Tegne, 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 takke, takke, have på, have på. Vente, vente, fangst,
Fangst. Overskyet. Overskyet. Dans. Dans. Vask. Vask. Hold op. Hold op. Vær. Vær. Tegne. Tegne. Svømme. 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 Efter. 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 Ned. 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 Vær. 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 Dø. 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 Flyve. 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 Lilla. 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 Ved. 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 Tidlig. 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 Bene. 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 Svømme. Svømme. Efter. Efter. Ned. Ned. Vær. Vær. Dø. Dø. Flyve. Flyve. Lilla. Lilla. Ved. Ved. Tidlig. Tidlig. Bene. Bene. Ud. Ud.
ud. Synes godt om. Synes godt om. Synes godt om. Synes godt om. Direkte. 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 Meget. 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 Kold. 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 Stor. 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 Tør. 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 Fuld. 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 Godt. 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 Igen. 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 Ud. Ud. Synes godt om. Synes godt om. Direkte. Direkte. Meget. Meget. Kold. Kold. Stor. Stor. Tør. Tør. Fuld. Fuld. Godt. Godt. Igen. Igen. Til stede. Til stede. Til stede. Til stede. Snavset. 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 Lille. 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 Fedt nok. Fedt nok. Fedt nok. Fedt nok. Purdy. Purdy.
Hurtig. Hurtig. Dårlig. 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 Alene. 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 Nu. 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 Ren. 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 Til stede. Til stede. Snavset. Snavset. Lille. Lille. Fedt nok. Fedt nok. Hurtig. Hurtig. Dårlig. Dårlig. Alene. Alene. Nu. Nu. Ren. Ren. I. I. Trist. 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 Sød. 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 Let. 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 Kort. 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 Høj. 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 Bliv. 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 Hårdt. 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 Bevæge sig.
Bevæge sig. Bevæge sig. Bevæge sig. Lang. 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 Trist. Trist. Sød. Sød. Let. Let. Kort. Kort. Høj. Høj. Bliv. Bliv. Hårdt. Hårdt. Ung. Ung. Bevæge sig. Bevæge sig. Lang. Lang. Langsom. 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 Gul. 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 Fatty. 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 Hid. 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 Gammel. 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 Grøn. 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 Sort. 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 Grå. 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 Blå. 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 Farve. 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 Langsom. Langsom. Gul. Gul. Fattig. Fattig. Hid. Hid.
gammel, gammel, grøn, grøn, sort, sort, grå, grå, blå, blå, farve, farve, dyr, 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 dyr. Bryst, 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 elefant, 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 elefant. Slange, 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 delfin, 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 delfin. Våd, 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 lav, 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 lav. Skulder, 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 dyr, dyr, ged, ged. Bryst, bryst, elefant, elefant, slange, slange, delfin, delfin. Våd, våd, lav, lav, skulder, skulder, tand, tand. Tand,
Tan. Knæ. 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 Albu. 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 Tommelfinger. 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 Tilbage. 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 Mave. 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 Tandlæge. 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 Læge. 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 Arme. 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 Politimand. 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 Tan. Tan. Knæ. Knæ. Albu. Albu. Tommelfinger. Tommelfinger. Tilbage. Tilbage. Mave. Mave. Tandlæge. Tandlæge. Læge. Læge. Arme. Arme. Politimand. Politimand. Brandmand. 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 Familie. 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 Farfar. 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 Bedstemor. Bedstemor.
Bedstemor. Bedstemor. Forældre. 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 Mor. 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 For. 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 Unge. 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 Tante. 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 Brandmand. Brandmand. Familie. Familie. Farfar. Farfar. Bedstemor. Bedstemor. Forældre. Forældre. Mor. Mor. For. For. Unge. Unge. Tante. Tante. Søn. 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 Datter. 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 Neveu. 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 Notesbog. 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 Penalhus. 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 Taske. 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 Saks. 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 Blyant. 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 Lineal.
Lineal. Lineal. Lineal. Lim. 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 Søn. Søn. Datter. Datter. Nevø. Nevø. Notesbog. Notesbog. Penalhus. Penalhus. Taske. Taske. Saks. Saks. Blyant. Blyant. Lineal. Lineal. Lim. Lim. Morgenmad. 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 Frokost. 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 Aftensmad. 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 Køkken. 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 Plade. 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 Gaffel. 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 Kniv. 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 Grøntsag. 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 Peber. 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 Svinekød. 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 Morgenmad. Morgenmad. Frokost. Frokost. Aftensmad. Aftensmad. Køkken. Køkken.
plade, plade, gaffel, gaffel, kniv, kniv, grøntsag, grøntsag, peber, peber, svinekød, svinekød, tøj, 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 stoler, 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 nederdel, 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 jakke, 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 skjorte, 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 bukser, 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 sko, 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 dyrt, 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 sokker, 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 fodbold, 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 tøj, tøj, stoler, stoler, nederdel, nederdel, jakke, jakke, skjorte, skjorte, bukser, bukser, sko, sko, dyrt, dyrt, sokker, sokker, fodbold, fodbold, cykel, cykel, cykel,
cykel, sport, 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 punkt, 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 spørg, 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 læs, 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 prøve, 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 lavermad, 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 forstå, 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 skrive, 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 tænke, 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 cykel, cykel, sport, sport, punkt, punkt, spørg, spørg, læs, læs, prøve, prøve, lavermad, lavermad, forstå, forstå, skrive, skrive, tænke, tænke, tale, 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 fylde, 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 ros, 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 ankomme, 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 lave om, lave om,
Lave om. Lave om. Drikke. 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 Underviser. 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 Tælle. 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 Brug for. Brug for. Brug for. Brug for. Svar. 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 Tale. Tale. Fylde. Fylde. Ros. Ros. Ankomme. Ankomme. Lave om. Lave om. Drikke. Drikke. Underviser. Underviser. Tælle. Tælle. Brug for. Brug for. Svar. Svar. Lære. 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 Afslut. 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 Spise. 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 Hvile. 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 Betale. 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 Undersøgelse. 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 Bro. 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 Hugge. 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 Få.
få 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 finde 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 lære lære afslut afslut spise spise hvile hvile betale betale undersøgelse undersøgelse bro bro hugge hugge få få finde finde kontakt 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 dyrke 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 mailing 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 tage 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 håber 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 smil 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 tur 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 skubbe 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 følge efter følge efter følge efter følge efter bekymrer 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 kontakt kontakt dyrke dyrke mailing mailing tage tage
Håpe. Håpe. Smil. Smil. Tur. Tur. Skubbe. Skubbe. Følge efter. Følge efter. Bekymre. Bekymre. Søvn. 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 Had. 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 Undskyldning. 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 Trøm. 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 Sælge. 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 Låne. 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 Råbe. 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 Kærlighed. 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 God fornøjelse. God fornøjelse. God fornøjelse. God fornøjelse. Trække. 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 Søvn. Søvn. Had. Had. Undskyldning. Undskyldning. Trøm. Trøm. Sælge. Sælge. Låne. Låne. Råbe. Råbe. Kærlighed. Kærlighed. God fornøjelse. God fornøjelse. Trække. Trække. Køer. Køer. Køer.
køer, dræbe, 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 børste, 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 gå glip af, gå glip af, gå glip af, gå glip af, pause, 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 inviter, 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 pluk, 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 kontroller, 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 passer, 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 blæsende, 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 køer, køer, dræbe, dræbe, børste, børste, gå glip af, gå glip af, pause, pause, inviter, inviter, pluk, pluk, kontroller, kontroller, passer, passer, blæsende, blæsende, post, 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 grim, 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 grine, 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 at vise, at vise, at vise, at vise, blæse, blæse,
Blæse. Blæse. Besøg. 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 Sætte. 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 Sende. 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 Ørn. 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 Tyk. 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 Post. Post. Grim. Grim. Grine. Grine. At vise. At vise. Blæse. Blæse. Besøg. Besøg. Sætte. Sætte. Sende. Sende. Ørn. Ørn. Tyk. Tyk. Et kors. Et kors. Et kors. Et kors. Sy. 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 Thirsty. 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 Begge. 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 Baglæns. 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 Svag. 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 Rundom. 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 Stærk. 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 Bag.
bag, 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 ret, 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 ret. Et kors. Et kors. Sy. Sy. Tørstig. Tørstig. Begge. Begge. Baglæns. Baglæns. Svag. Svag. Rundt om. Rundt om. Stærk. Stærk. Bag. Bag. Ret. Ret. Tynd. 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 Sulten. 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 Billig. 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 Røg. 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 Lige. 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 Hul. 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 Låse. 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 Store. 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 Sammen. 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 Roman. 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 Tynd. Tynd. Sulten. Sulten. Billig. Billig. Røg. Røg.
lige, lige, hul, hul, låse, låse. Store, store, sammen, sammen, roman, roman, før, før. Før. Fraværende. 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 Grund. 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 Sejr. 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 Formue. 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 Trin. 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 Pa. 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 Sommerfugl. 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 Tårn. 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 Gifte. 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 Før. Før. Fraværende. Fraværende. Grund. Grund. Sejr. Sejr. Formue. Formue. Trin. Trin. Pa. Pa. Sommerfugl. Sommerfugl. Tårn. Tårn. Gifte. Gifte. Mod. Mod. Mod.
mod, bro, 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 skat, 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 i live, i live, i live, i live, rejse, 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 vild, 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 hemmelighed, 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 klar, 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 ja, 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 ligge, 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 mod, mod, bro, bro, skat, skat, i live, i live, rejse, rejse, vild, vild, hemmelighed, hemmelighed, klar, klar, ja, ja, ligge, ligge, stolthed, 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 bombe, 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 måltid, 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 glæde, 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 chef, chef,
chef, chef, besked, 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 blod, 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 mønt, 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 kæmpestor, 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 fængsel, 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 stolthed, stolthed, bombe, bombe, måltid, måltid, glæde, glæde, chef, chef, besked, besked, blod, blod, mønt, mønt, kæmpestor, kæmpestor, fængsel, fængsel, scene, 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 stemme, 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 kyst, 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 muskel, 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 tidsplan, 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 frisk, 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 helt, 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 vagt, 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 hukommelse,
hukommelse, hukommelse, hukommelse, dal, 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 dal. Scene, scene, stemme, stemme, kyst, kyst, muskel, muskel. Tidsplan, tidsplan, frisk, frisk, helt, helt, vagt, vagt. Hukommelse, hukommelse, dal, dal, billede, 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 billede. Er frygt. Er frygt. Er frygt. Er frygt. Skov. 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 Eksamen, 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 fabrik, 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 fabrik. Kvinde, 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 myg, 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 myg. Indsamle, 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 indsamle. Helt vildt, helt vildt, helt vildt, helt vildt. Knogle, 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 billede, billede, er frygt, er frygt. Skov, skov, eksamen, eksamen,
Fabrik. Fabrik. Kvinde. Kvinde. Myg. Myg. Indsamle. Indsamle. Helt vildt. Helt vildt. Knogle. Knogle. Kontanter. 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 Skal. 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 Hud. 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 Skildpadde. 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 Modig. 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 Bede. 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 Efly. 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 Helbred. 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 Hej. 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 Søl. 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 Kontanter. Kontanter. Skal. Skal. Hud. Hud. Skildpadde. Skildpadde. Modig. Modig. Bede. Bede. Efly. Efly. Helbred. Helbred. Hej. Hej. Søl. Søl.